Hej. Sørme så. Mikroeventyr igen. Det blev mandag den 24. januar. Klokken er 13.20. Vi kan se, det er lidt sten og lidt det hele. Jeg er i Sverige. Og jeg er kørt op til et område, hvor jeg har været før. Men i Kano. Der er Hallen og Imellen. Et meget kendt naturreservat. Vi kan lige tage den her på planchen her. Her, der har vi kørt op. Jeg har kørt op til Olfstrøm. Og husk nu, jeg kan ikke udtale navn, så Olfstrøm, eller hvad det er. Og jeg er oppe i den nordlige del af Hallen Naturreservat. Og her har vi forskellige naturreservater, hvor der selvfølgelig er anden regler for fri teltning, men det har jeg tænkt på, og det er grunden til at starte op. Nu vil jeg ned her, ind til Olfstrøm, hernede i selve Hallen Naturreservat. Jeg skal sove hernede om 12 eller 15 kilometer, og det passer i dag. I morgen skal vi lidt længere ned til Rislågen op nordpå igen, og så rammer vi lige lidt af Imlen, og så kommer jeg nord for det sted, jeg er her, og tilbage til bilen onsdag. Og der er sådan planlagt cirka 50 km vandring. Og det er jo et mikroeventyr, du selvfølgelig skal med, når jeg nu filmer her. Og der skal både testes nyt grej, og jeg skal hygge mig. Vejret siger solskin i morgen, skyde i dag, det er regn onsdag. Og naturreservat, så der er jo også chance for at opleve nogle dyr, og så bare den der fantastiske natur med de store søer, de små søer. Så i aften tror jeg, det bliver shelter, men jeg har også muligheden for lige at gå uden for området. Og ellers, den nordlige del, det er fri teltning, så der håber jeg, at vi skal ud til en lille skovsø. Men afgang! Her er et af shelterne, og der er shelter, der er bålplads, og der er sø. Og der skulle være værelæst 15 af de her shelterpladser, der er endda skraldespand og hele lortet. Men det er også fordi, der skal helst ikke ligge noget mad tilbage, fordi der er vildsvin. Og det er jo den her afrikansk svinpest, man skal passe på med, så lad være med at lade noget mad ligge. Men der er også brænde her, nogen har lagt, men ikke meget, men virkelig skønt vejr. Der er en lille smule fugt i luften, men der er helt stille, stort set. Så det er rigtig skønt. Og så er det de her små, snoede stier, det er sgu også fedt. Nu står jeg inde i Olfstrøm, hvor jeg har været et godt stykke tid nu. Det er jo det, når en rute går rundt om en sø, så havner man nemlig i byen, og ruten går her. Og det har egentlig været okay. Det blæser en hel del mere, jeg lige prøver at finde et sted med læg. Der er også lidt vand i luften. Men lige her, der har vi jo Hallen Sø. Og det er også her, jeg er gået i vand, dengang jeg var på tur med min kæreste. Nu håber jeg ikke, vinden går for mig i. Fordi lige deroppe, der ligger kanocentret med rigtig, rigtig mange kanoer. Så hvis man kommer her om sommeren, så er der edderpære med gang i den. Det fede ved området her, det er jo, at der er en masse søer. Man har en masse overbæring, godt nok, men det laver med sådan nogle fine trækting. Men der er masser af små øer og de her restepladser, hvor man må sove. Så det er et godt kanosted. Sådan lidt nybegynder, og man gerne vil have sådan lidt tryghed, men også lidt vildmark. Så det er bare at tjekke. Jeg skal nok linke til det ned i linket, at hvordan man kan undersøge det om mit gamle indlæg.
Så fik jeg hentet kameraet og er fremme ved den shelterplads, jeg havde i tankerne, den ene af dem. Og det passer meget godt. Klokken er 16.07. Det er faktisk overraskende mørkt. Jeg har også kørt 2 timer mod øst. Og jeg er jo på tur for at se det, og når de siger solskin i morgen, så bliver jeg her. Så. Der er shelter. Jeg tror, det var et shelter brændeskur. Det har fået træ. De har brugt og skævet op. Der er ovenikøbet brænde der til mig. Der er toiletbygning derovre dobbelt, og jeg er næsten sikker på, at jeg sov her under vores kanotur. Vi skal næsten have lov til lige at kigge ud her. Man kan godt se, at det er lavet til mange mennesker. Det er meget brugt. Men de her årstider, der er det jo super fedt. Fordi det er jo ikke rigtig vinter, og det er sådan lidt mere efterårsagtigt lige nu. Det blev til små 3 timer derude i sport. Jeg har gået 11,1. Så nu vil jeg finde mig til rette. Hygge mig her i aften. Og så venter der en hel dag i morgen, hvor hvis vejrudsigten holder, så kunne det blive virkelig, virkelig smukt. Så nu vil jeg ind og hygge. Så er klokken blevet lidt i 8. Jeg sidder bare her og morgenhygger, fordi jeg vil jo gerne have lidt lys, og da jeg stod op lidt i 7, der var stadigvæk månen fremme, og der var stjerneklart. Og nu ved jeg ikke, hvor meget I kan fornemme her overhovedet, men det er helt klart herude. Her hvor jeg er, der i hvert fald vindstille, og det skulle stadigvæk blive masser af sol. Så derfor sidder jeg lige og trækker lidt. Nu skal jeg til at pakke sammen, så jeg kan komme afsted sådan med 8:30-tiden lidt inden. Fordi så har jeg da alligevel i hvert fald 7 timer med lys, og det passer meget godt til i dag. Så jeg håber, jeg kan gå de der mellem 6 og 8 timer, alt efter hvordan det skal være. Op omkring en 25-30 kilometer, så har jeg lidt i morgen også. Men alting kan ændre sig, men det eneste, der ikke ændrer sig, er, jeg lige sidder og drikker min kop te, og så skal jeg børste tænder, og så skal vi på tur. Så har jeg lige måtte lave lidt varmeregulering. Ruten er godt mærket generelt, fordi jeg har gået på... Nu går jeg på Skånsleden. I går var det nogle andre småruter.
Blekingeruten blandt andet. Blekingeleden. Men prøv at kigge herinde. Nu står jeg inde i skoven, og nu prøver vi at dreje rundt. Og det der er med det, det er, at jeg har selvfølgelig ruten på mit ur, men det er faktisk rimelig svært i det her efterår, hvor sneen har været. Alle blade er trykket fra. Lige derop, helt op bagved er der et mærke, og nu er der et mærke hernede. For der er faktisk store dele af ruten, hvor at det er rimelig svært at se, hvor stien egentlig går. Overordnet set er det nemt nok. Men det er bare for at sige, når du kommer ud, så enten, hvis du regner med, at du skal gå efter ruten, så skal du kigge rigtig, rigtig godt, eller have en eller anden form for GPS-rute, telefon med, hvor du lige kan slå op, eller et kort, så du nogenlunde ved, hvordan det svinger. Fordi der er nogle enkle streger, hvor jeg bare griner, og så at det er lige den her årstid er nok noget af det sværeste. Fordi det hele er så vådt og snasket og ens efter sneen, fordi så kan man ikke se så meget, hvor folk har gået. Men det er skønt. Solen er faktisk begyndt at komme, selvom I ikke kan se det her. Men der har været solstråler, der er blå himmel op over mig. Der er skyer, så det bliver jo rigtig, rigtig skønt. Der var et af mærkerne. Så er jeg nede på det sydligste punkt på min rute ved Bukstad. Der har jeg det her shelter. Jeg vil bare lige vise det. Jeg synes, det er helt vildt smart. For en gang skyld har man lavet et bålsted med en reflekser, som så gør, at varmen kan gå ind i shelteret. Det var sgu da helt vildt godt. Der går kommunen, det er dem, der banker dernede bagved. Kommunen ser ud til at have sådan noget værksted for folk med særlige behov, som går og laver det hele. Men virkelig smart. Så man ikke skal sidde der ved bålstedet langt væk, og så når man ikke gider have bål med, så kan man ikke rigtig sidde ved shelteret. Og ja, det er jo det, der er meningen med bål og shelter, det er jo, at man kan være lidt mere tæt sammen. Og det er desværre ikke ret mange, der har. Jeg vil lige nævne lidt om den rygsæk, jeg har med, fordi at jeg er begyndt at teste noget andet. Det er bare for sjov. Det er fordi, der var en, der skrev for et stykke tid siden, jeg beklager, jeg kan ikke lige huske, hvem det var, at der sagde, har du ikke nogen forslag til noget billigere grej? Og jeg har jo en masse dyrt grej, jeg er glad for, så det går jo mange år, inden det bliver slidt op. Så den her gang, der har jeg faktisk været ude og investere en rygsæk, bare for at lege lidt, fordi jeg begyndte nemlig at undersøge lidt efter det der, hvad koster rygsæk i de andre prisklasser? Så jeg har prøvet at købe sådan en pingun her, der hedder Explore 100. Det er fordi, det er en 100 liters. Jeg sætter lige i situationen, skal jeg nok komme tilbage til. En sko stor rygsæk, der koster 1300 kroner. Og det der er i den, den har groft sagt hovedrummet, opdeling herinde til soveposerum med sådan en snorluk, som jeg altid har åben. Så er der åbning hernede. Her i siden, der er åbning ind til hovedrummet med lynlås, så jeg kan tage ting. Og der er sidelommer med lynlås den gode vej, så jeg kan sidde ovenpå dem. To kompressionsremme. Sidelommer, der må jeg godt nok lige sige,
de er altså, der er ikke elastik i toppen her. Det er altså prisirriterende, fordi at det er lidt svært at få ned i, når den er helt lastet op. Så har vi en toplomme med to udvendige lommer. Rigtig gode lommer. Der er også en indvendig lomme, og så er der skriggult regnslag med, til at man kan sætte udenpå. Indeni, der er også den klassiske lomme til vandsystem, som så kan komme ud herop, som man kender det med sugeslangen og ned i på de her. Det eneste, jeg har lavet, det er, at jeg har syet det her på til min kameratask. Øjerne, de var her. Og så er der helt klassisk justeringssystem med mulighed for at flytte op og ned i ryggenslængden. Fin polstring. Der er ikke nogen lommer, det bruger jeg heller ikke. Og fint justeringssystem, som man kender det i alt andet. Og vi tager lige den anden side også nøjagtigt det samme. Nu har jeg lige åbnet sidelommen her. Det, der er fedt ved sidelommerne, de er til den lidt lille side. Men det gør, at når jeg smider rygsækken, som her, og så sætter mig bag på en pause, jamen så kan jeg åbne og tage mine ting. Og så skal man altid huske at lukke den der, fordi den klapper. Toplommen kan også tages af som en bæltetaske. Og kommer jeg til at bruge den helt vildt? Det tror jeg ikke. Men nu leger jeg lidt med den, og jeg synes faktisk, den koster 1300 kroner. Det er under halv pris i forhold til andre. Jeg vil sige med det samme, den er ikke 100 liter. Fordi det, jeg har med i den her, jeg har et stort skumunderlag inde i også. Men jeg føler ikke, jeg har mere med, end når jeg fylder min 75 liter fjeldreven. Så jeg vil sige, at den er nok nærmere 75-80 liter i forhold til fjeldrevens målstok i hvert fald. Men den vejer 2,1 kilo. Den er lettere end min anden fjeldreven rygsæk. Den er lettere end min store 100 liter selvfølgelig, fordi den er så større åbenbart. Men jeg vil sige, at man får, hvad jeg lige ser nu, rimelig meget for 1300 kroner her. En god materiale. Der er nogle småting, men det er der jo ved alle. Altså strikdunken kan stadigvæk komme derned, og det skal nok give sig over tid. Sidelommerne behøver det at være større, når man har åbningen ind til hovedrummet og kan tage sit regntøj herinde i stedet for. Næ, det gør man nok ikke. Det er nok vane. Så det var lidt om min Pingun, og det er et tjekkisk mærke, og de har faktisk lavet tøj siden 1989. Og det er jo sådan noget, at det er meget sjovt lige at dunge i, så det er i hvert fald en god begynderrygsæk. Jeg tænker også, den her kunne være god til min kæreste Tine, hvis vi var på de her ture, hvor vi skulle bruge lidt mere volumen. Fordi rygsækken ikke er tungere. Så det var lidt om den. Klokken blev lidt over 2, og det går derudad. Men jeg er i meget landbrugsagtigt område, på den måde, at det er jo skov. Og der er hus og sten der, men der er også været fældet en del træer, og det kan I nok også se på nogle af billederne. Og her, når der er åben, jamen, så er der bare væltet rigtig mange træer. Så stor del af min rute, det er lige frem her. Så nu skal der klatres på træer over stengiver. Og sådan er det jo, når der bliver åben skov, når man fælder, og der kommer vind ind, så de træer, som har kunnet stå i lag, de lige pludselig får vind, så har de ikke rodnet nok. Og så, bum. Men det må jeg også lige opleve. Dejlig sol i øjeblikket. Det er skønt.
Så er klokken ved at være 10 minutter i 4. Jeg har ikke lige tjekket på, hvad jeg har gået, men om 23 eller sådan noget. Og det kan jeg virkelig tydeligt nu. De sidste kvarter, det bliver bare mørkere og mørkere og mørkere. Og jeg vil gerne gå en 2,5 til 5 km endnu. Så det ser jeg lige, om jeg kan nå. Fordi så kommer jeg lidt tættere på mål i morgen, og jeg kan slå leje ved en af de der to små søer, jeg har kigget om. Men det er helt klart, det bliver helt anderledes nu. Nu begynder det at blive dunkelt, og mørket begynder at få fat. Så blev klokken 16.50. Jeg har fundet mig en lille bitte plet ved den her lille skovsø. Det er mørkere, end du kan se på billedet af kameraet. Det er for godt. Jeg har gået i lige under 8 timer, og har gået 29,5. Jeg har fart på her til sidst, fordi det her var ude på vej, og sådan nogle store grusstier, og jeg vidste også, at nu skulle jeg fremad. Så alt det her film og småkamera, hvor jeg skulle ud og tage billeder og hygge mig, det går formiddag med. Og så farer jeg bare stadig det sidste stykke tid på de her grusveje og veje. Men det er rigtig fint. Jeg har stadigvæk rigtig god tid her i dag, end at få den her skovsø. Det ville jo have været skønt, hvis det var forår og sommer, fordi så har jeg jo haft aftensol og sø. Det bliver jo lidt mere ind i teltet. Hygge mig. Og grunden til, at jeg siger telt, det er fordi, at nu er jeg uden for nationalparkerne, og der er allemandsret, og jeg skal nok lige komme tilbage til et lille tricks, det her med at finde ud af, hvor nationalparkerne er, selvom det kan være svært. Men ellers er der allemandsret jo. Ud. Pas på. Ikke at genere nogen, der bor i nærheden, og ikke efterlade nogen spor. Så nu vil jeg i teltet. Godmorgen. Så er teltet væk. Nu er der udsigt. Det var der altså ikke, mens jeg sov. En sjov lille ting. Hvis jeg lå mærke til det telt, jeg har med. Jeg har faktisk taget det forkerte telt. Jeg vil have haft mit lille telemark med. Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt på, da jeg pakkede, fordi den har jo tre stænger, den her. Men jeg har bare pakket det. Så da jeg pakkede teltet, nå, så jeg havde god plads i mit Opland 2. Men det er jo også sådan et rigtigt vintertelt, så det var egentlig fint nok. Det var bare den der overraskelse over, at jeg kunne tage fejl. Det har jeg sgu aldrig gjort før. Men nu vil jeg gå. Der er 11 km tilbage. Det er uden for vandrestierne. Det var det sidste stykke i går også. Det vil sige, det er noget, jeg selv har lavet. Jeg har sat en masse skovstier. Eller mest grusveje hedder det. Så er der nogle små stier, og så ligesom jeg kommer herop i det her nordlige område. Og det var bare for at få ruten til at hænge sammen og undgå at gå på asfaltvej, som en af deres ruter egentlig sagde, man skulle. Så lad os gå og se på det. Vi kom ind i en lille nationalpark, der hedder Kulans Nationalpark, og det er virkelig flot. Det ligner simpelthen sådan noget gammelt herregårdslandskab, fordi der er stinke overalt, der er blevet holdt dyr herinde, i hvert fald der er noget kvæg, fordi der er indhegning, som ligesom beholder det her kulturlandskab. Men de her åbne søer, åbne områder, det gør det bare helt vildt smukt, og jeg har lige haft tre rådyr lige mod mig. Jeg så også rådyr tidligere, så det er jo helt vildt fedt, men nu begynder at regne lidt igen. Jeg har ikke behøvet at have regnbukser på endnu, men det skulle komme lidt byvejr resten af tiden. Hold kæft, det er flot. Det er ikke ret lang tid, men det er dejligt med de her afvekslinger. Det er det, der gør det fedt. Jeg vil lige vise dig en app igen, som jeg snakkede om, så er der jo allemandsret i Sverige, og det er jo pissefedt. Og for den kan fungere, så er det jo at sådan, at man skal opføre sig pænt, det vil sige lægge sig langt væk fra andres hus. Ligger man tæt på andres grund, så skal man spørge om lov. Og så handler det om, at man må faktisk krydse alle skovområder. Du må også krydse en mark, hvis den er for eksempel er høstet.
at den ikke tager skade af det, men du må ikke ødelægge hegn og sådan noget. Så kig så godt for, fordi det er derfor, det er der. Men der er naturreservater, og i alle naturreservater, der gælder andre regler. Og derfor har jeg den app, der hedder Naturkart. Og Naturkart, den har et interaktivt kort hernede, hvor jeg har nogle filtre. Og i de filtre, der kan jeg så ligesom vælge, her har jeg valgt vandreruter, vindskyt, det er shelters, jeg har valgt teltpladser, jeg har valgt vandposter. Og så kan man ligesom nu zoome ind på nede ved Olofstrøm, hvor vi startede. Og her har vi så ligesom ruten dernede, der kan man så se nationalparken, man kan se de forskellige drikkeposter. Og hvis vi så tager noget af den anden del, jeg har været i herovre, hvor jeg var i går over ved Immen, jamen der har vi også. Det jeg har været opmærksom på, det er, når man så kører kortet, der har jeg altså været ude for, at man godt kan komme hen. Nu skal jeg lige finde det. Jeg har jo været ude for, at appen ikke er perfekt. For eksempel, hvis jeg zoomer ind til her, hvor jeg er nu, så er jeg hernede, og så har vi heroppe, der har vi jo Kulan Nationalpark, som jeg lige gik igennem. Jamen, den er ikke på. Og nogle gange, når jeg ligesom kører ind, og så kan jeg sige, søg i det der område, som man også kender fra Google, så kommer den ikke. Og jeg havde lidt det samme med nogle af de andre områder i går, så det er ikke nok, at du tror, du er inde i en naturkart, og så kan du bare se det hele. Hold øje med kortet også. Jeg har for eksempel den her app, som hedder Topo GPS, som jeg elsker i alt i verden, fordi det er ligesom et militærkort i den kvalitet. Nu zoomer vi lige ind, så du kan se forskellige der. Og der har jeg også nationalparken og ruten, hvor jeg går. Det er et rigtig fedt kort til ligesom at se højdekur. Og der kan jeg også se, der er en nationalpark. Så det er lige om nogle gange, når man skal sove og tænke, er jeg ved at lave en lovgræns? Og så er grænserne meget, meget små. Lidt ligesom jeg gjorde sidst, jeg var over på tur i Sverige. Jamen, der lå jeg lige uden for kanten i et område. Og det er jo den måde, man skal. Så hvis du er på vej, så naturkart, og den ser jeg herinde. Den er dernede. Naturkart. Man kan også finde den, der hedder vindskyte. Den har jeg altså valgt ikke at købe, fordi man skal betale for den. Og som jeg kan se, så er alle sammen inde i naturkart. Og så kan du også se, der er noget, der hedder vandreskånsleden. Så altid sørg for, hvis du skal ind i et område, også at søge efter en app, der gælder området. Men først og fremmest, naturkart, det er altså fedt at kan finde vandposter. Og jeg kan se der, nu skal vi lige se filterne. Der er alt fra cykelruter til golfbaner til dykning. Faciliteter her, skal vi lige tage lidt. Jamen, er der badstue, kan man bo indendørs, botanik, er der cykelservice? Det er generelt en app til at finde rundt i Sverige, uanset hvad form for friluftsliv eller køreferie du laver. Så det var et lille fif igen. Rygsækken står derovre, den skal på nakken. Jeg skal videre, inden det bliver for meget regnvejr. Helt vildt fedt. Nu er der kommet sådan en ådal, som jeg altid drømmer om. Sådan nogle store, dybe dale. Jeg tror ikke, jeg lige kan se det, men det ligger hernede i et ådal. Og det er sådan noget, der er så fedt, når man vandrer. At nu regnede jeg bare med, at det var skovsti tilbage, og så var det det. Og hvis vi så lige tager her, altså der er det her regnskovsagtige stemning over det hele. At det er vådt, der er mos. Det har der faktisk været på hele turen. Nu er det så også vådt i dag. Men rigtig fedt. Nu fik jeg lige lidt rigtig god sti her på den sidste del. Det var det. Så blev klokken 11.37, hedder det. Så det var en rigtig fin formiddag. Regnen holdt op, og hvad kan man forlange mere? Det blev til lige under 3 timer, og de her 12,3 km. Og endnu et mikroeventyr i bogen. Og nu er der godt nok 2,5 timer hjem, så må jeg høre noget podcast og hygge mig med det. Og det er jo det, der er så fedt ved de her små mikroeventyr, at jeg får en masse oplevelser. Men det tager jo ikke så lang tid, og der er en masse inden for rækkevidde, hvor end man bor henne.
Så jeg vil bare sige tusind tak for, at du så med, fordi det betyder jo, at hvis du hører det her, så har du set hele vejen. Tillykke med det, og det er jeg super glad for. Og indtil vi ses en anden gang, så hyg dig og få dit eget eventyr. Hej hej.